Nej! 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 Det gjorde jeg mig ikke, det der. Kom nu og intet på os, vi er i business. Der skal leveres og handles i koka. Min baby er fuld end de dollars, juveler og svunger, ja. Kasper, hvor blev du af? Jeg løber rundt og leder efter ham der. Jeg er blevet skudt! Jeg er død! Jamen han begyndte sgu da at skyde, Kasper. Ja, det så jeg da godt. Ambulance! Skal jeg skrive til ambulancen? Jeg har skrevet det. Okay. Men fanden var den ukendt gerningsmand her? Jeg vidste, vi skulle have skudt ham, da han steg ud af bilen sådan der. Jamen jeg har ingen gun. Han har meget truende adfærd. Fuck det her. Det er herinde. Det er herinde. Ja. Vi har en kammerat her, der er blevet skudt i skulderen. Hvor gemmer han sig inde? Han er her. Ligger her. Fuck, et godt sted han ligger, mand. Ja, det kan jeg godt sige. Ved du, hvem han er blevet skudt af? Ja, det er sådan en, der søger asyl. Så jeg kan jo sagtens høre en stemme, så der er puls på. Ja. Tror du, det er ham, Steffen? Tak for det. Hvem? Nej, hello, jeg tror også ikke, det var ham, der skyder efter os. Ja, fint. Tak. Ja, det var ham. Det sagde han jo også. Hvad sagde du? Det er sødt gjort. Du har ikke gået nogen steder. Hvad sagde jo, lidt, han? Han sagde, jeg er ikke dansk. Jeg har lidt ondt i skulderen. Inden han skød? Ja. Hvis du lige kommer med ind i ambulancen, kan jeg lige fjerne kuglen. Okay, tag den med ro, bremse. Men hvis du bare går med ind bag. Ja. Så er han også ikke gøre. Hvem skal op bag i nogen? Get dansk, hvor skød han? Jamen, ja, det... Jeg ved ikke lige, hvad vi kan gøre, altså kan jeg måske prøve at beskrive gerningsmanden. Ja, vi har prøvet at beskrive ham, og nu kørte han rundt i en hvid bil. Altså, I var lige kørt her fra stedet. Og så kommer han her kørende herinde med mask på. Jeg så det. Nej, det er en stjålen her fra byen af. Det er ikke en af dem, vi normalt køber. Nå, okay. Vi har nemlig lige jagtet sådan en person i en hvid Mercedes. Så det kan jo sagtens være ham jo, men hvis det ikke er det, så skal jeg nok prøve at lede efter ham. Men han havde elefanthue på den her gang, så... Elefanthue. Men han råbte bare, okay, jeg er ikke dansk, så det lød som ham. Kan I måske beskrive farven på elefanthuen og hans tøj generelt? Den var helt sort, og hans tøj var også bare sort... sort hættetrøje og sort joggingbukser. Nå, okay. Var der nogen emblemer på, som vi kan kendetegne ham ved? Det var som et eller andet mærke på sin hættetrøje eller et eller andet. Det er noget, vi skulle ikke se. Nej, jeg kan heller ikke huske det. Jeg kan bare huske, det var sort over det hele. Kender I navn på? Det kan vi da bruge lidt til. Jamen det eneste, den siger, det er, at jeg er ikke dansk. Jeg skal lige høre, der er ikke nogen af jer, der er kommet til skade. Nej. Nej, vi bliver ikke ramt os andre. Heldigvis. Min skulder. Men jeg kunne nå at komme ud. Ja. Du skal bare lige have forbinding på i en 14 dage. 14 dage, siger jeg. Hvis du er heldig, så kan jeg da godt. Bare gå endnu. Så er jeg tilbage. Ja. Nej. Det er en jo, den, som jo, her, tror, jeg tror, jo, ja. Forresten kommer jeg i tanke om. Jeg tror nok, det er den blot, kører rundt i. Det er Tesla, eller hvad? Tror du det? Ja, jeg tror, han er i blot. Hvid Tesla? Nej, det var det ikke. Men den var i hvert fald hvid. Det var hvid. Det var en bil. Og det plejer, de kører ikke. Det er en bil-agtig. Nej, men de kører altid hvide biler, bots. Det er derfor, vi tror, det er dem. Nå, han skal videre. De plejer da at køre i Tesla, gør de? Jo, men hvide biler. Hvad er det for en bande, der kører rundt i hvide biler? Hvad er det for en bande? Jamen, jeg tror, han er en bande, siden han kunne skyde os. Det må altså være en fra en bande. Men altså, politiet, hvis det er, at I... Hvis det er, I hører en eller anden, der løber rundt og siger, jeg er ikke dansk, jeg voldtager spædbørn og sådan noget der. Jeg søger asyl. Ja. Så er det altså ham. Det er sådan en hvid bil, der kører der. Det er sådan en hvid bil, han kørte i. Ja, samme farve også. Rigtigt. Ja. Lige præcis, du. Lige nok til sådan en. Og han holder også der. Jeg tror, det er ham? Er det ham? Det kunne måske godt være ham. Det kunne godt være ham. Jeg skal nok lige hurtigt finde ud af det. Prøver lige at se, om jeg kan finde ud af noget. Skal jeg fikse din bil? Nej, jeg har aldrig ringet efter en mekaniker, men ellers tak. Men vi har nemlig fået noget af en mekaniker, vi kan fikse biler med, hvis de ikke er gået helt i stykker. Jamen, altså, jeg ved ikke lige, om den lige har brug for et øje af en mekaniker. Nu stikker altså, han sgu ikke. Jeg ved ikke, om du har en mekaniker baggrund, men ellers så... Jo, men det er altså i en anden sted. Ja, okay. Det var dengang, jeg boede i Afrika. Okay. Men jeg ved ikke lige, om mekanikerne kan blive lidt sure nu, hvis at...
Hvis de bare kommer tilbage, hvor der ikke sker hvor der ikke rigtig Jamen det var mere, hvis du skulle på en jagt eller et eller andet, så vil jeg selvfølgelig gerne hjælpe, så du hurtigt kunne komme afsted. Det tror jeg ikke, de andre er til at styre på det. Når vi nu ikke har nogen bil, må vi så få lov af dig til at låne den derovre? Det er vores stamkunde, Gertrud, der plejer at køre i den. Men hun kunne ikke køre, så sagde hun skulle lade bilen stå. Men vores bil, den er blevet væk, fordi ham altså, der... Må vi så tage Gertrud? Jeg tror faktisk, det ville være bedre, hvis I bare lige kørte med mig. Bare lige, så de andre betjente ikke anholder jer. Jamen, vi kan bare sige, at vi har snakket med dig. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Bamse. Jamen, jeg hedder Markus Petersen. Markus, vi plejer da godt at kan snakke sammen. Jamen, altså... Hvis I bare kører forsigtigt, så tror jeg altså ikke... Ja, vi kører forsigtigt. Nej, vi kører lige lidt forsigtigt. Ja, det lyder godt. Åh, der er jo bare tre. Vi kører bare lige lidt forsigtigt. Øj, der skydes! Der er nogen, der skyder. Der skydes! Det er derhen fra vejen. Det er derhen fra vejen. Reparere den. Ja, det tror jeg. Au! Faldt, Hansker. Nej, stop. Vi tager den her over, der kan være flere i. Pas nu på, at I ikke bliver skudt. Nå, havde han travlt. Det ser sådan lidt mistænkeligt ud, at du siger det. Det er sådan Mr. Bean. Forsigtigt, vi skal ikke stoppes nu. Kør stille og roligt forbi her. Hvorfor blev der skudt lige pludselig? Yes. Jeg vidste ikke, om det er noget med det at gøre. Så, giv den gas. Vi skal bare væk herfra nu. Vi skal ikke dø en gang mere. Hele hvor hun ligger og venter. Nå. Det lyder interessant. Nej, jeg tror sgu, hun er. Hvad fanden? Jeg tror, hun er fandt i søvn, men... Nå. Så må jeg tage, hvad jeg kan få. Hvad lavede du i går? Du var der og sove. Jeg vil være ligeglad, du var der ikke alligevel. Hvad så? Er vi klar til en ny bil? Ja, skal vi komme og kigge på den bil? Yes, og det er den her bil. Jeg. Er vi ikke enige om det? Er vi ikke den her, vi blev enige om? Og den tager vi bagefter. Ja, den er så perfekt, mand. Har du givet mig nøglerne? Ja. Og det så jeg slet ikke. Prøv lige at se den, mand. Er den ikke lækker? Det er en rigtig racer gejler bil, mand. Nej, så da jeg hoppede, så crashede mit spil. Nej, det kan godt se, at du står oppe i luften. Nej, for røv. Fuck med det. Kan vi snakke lidt om en bil? Det kan vi gøre, han er lige rundt. Fuck, jeg glæder mig til morgen, mand. Hvad er sket? Der kommer en hen til dig. Hvad, kan vi snakke om bilen? Du står bare oppe i luften. Fuck med godt. Prøv lige vent. Det er sgu da en nyere udgave, den der Golf. Eller hvad? Nej, det er den samme, bare den her bagdøstol. Det er jo ikke den samme, den vi har, den er jo helt gammel. Ja, ja. Det var det, den har været der i en tid, der var ikke rigtig nogen, der havde købt den, for den var forhjulstrukket før. De var alligevel til meget samme skud. Nej. Der er en redneck, der skyder på mig. En hvad? En redneck, han kørte ind i mig, så nu begynder han at skyde på mig. Det er en MC. Ja, no. Selvfølgelig. Hej Steffen. Goddag. Ved du, hvornår jeg kan få tunet en bil herop? Nu, når min chef kommer i byen. Okay, er det senere i dag? Det tror jeg, det er. Okay, jeg skal nok lige prøve at holde øje med Facebook. Ja, okay, det er i orden. Ja, hvis du holder øje med Facebook, så skriver de ud der, når tuneren åbner. Har du fået lov til at køre ud på banen? Ja, altså jeg har fået videre af Shark, at han har fået lov til det. Og så regner jeg med, at jeg også godt må. Nå, jo, men det er jo bare sådan, du skal lige spørge bilforhandleren, før du kører ud på banen. Jamen, jeg har spurgt ham. Det, ellers så bliver vi... Nå, men hvis du så har fået lov af bilforhandleren, så er det i orden. Jamen, det har jeg, det har jeg. Det er bare sådan... Steffen, kør lige ind til marchen. Ja, det er fint. Jeg er lige om lidt. Ja, fortsæt god dag. Fordi du skal lige vise den der hestebil der, den der røde, du har der, den røde bil. Ja, den er Mustang. Ja, Mustang. Ja, jeg skal lige teste, hvor hurtigt den her kan køre. Kom lige om lidt. Nej! Det gjorde jeg mig ikke! Der går lige lidt, Lukas, jeg har kørt galt. Hvor er du henne? Jeg er en mekaniker med. Okay. For inden af banen. Ja, jeg kan se din bil. Jeg er lige over hegnet. Jeg kørte for langt flyvehop, du ved. Hvad er det, bare den her igen, Steffen? Ja, det er det. Du kan se, den her pæl her, jeg kom til at ramme den. Går ikke lige så godt. Fløj du ud over, eller hvad?
Ja, måske. Han mistænker bare med samme, når du okay. Okay. Hallo? Du skal bare give ham fakturen. Ja, bare giv mig den. Nej. Jamen, du skal ikke have faktura. Jamen, bare giv mig den alligevel. Nej, det behøver nej. Jeg gør det selv betalt. Jo, tjener big guiders. Oh, hvem er jeg skal have den? Nej, Helle. Ja, shotgun. Jeg tager først. Jamen, det er så typisk, men jeg gjorde det samme med min Ferrari. Så vil vi køre, så jeg ikke så meget. Tak for det, Lukas. Ja, tak for det. Undskyld, Steffen. Tak for det. Så du kan have nødt bare, eller vi nødt til lufthavn. Ja, det kan du tro. Dag. Kan jeg få en, hvad hedder det, en martini? Eller bare vodka? Giv mig noget vodka. Ja, skal du have noget spændende i, som citron ja, eller et eller andet? Ja, smæk noget, hvad hedder det, rød sodavand i, og sådan noget, og sådan noget sukker på randen. Og så kører ja, det er jo en klassisk combo, sælger vi mange af. Jeg ryster lige. Jamen det er fandme en god en, det skal I sgu have. Du er aldrig rigtig. Sådan, så kører vi. Yep, ja, ryste. Sådan der. Sådan, så er den ved at være god. Ved du hvad, du får den første her. Den får du sgu på huset. Jeg takker for mange gange for at den smager som modder, der hun laver den. Ja. Det er en klassiker. Hvad kunne du tænke dig? En striber? Det tror jeg ikke, jeg kan klare lige pt. Jeg skriver lige til Sarah. Sarah, hun sagde et fedt striber. Jeg har prøvet. Jeg fik et blåt øje. Ah, man kan da prøve igen. Skader det ikke at spørge? Hun er i byen i hvert fald, det er sikkert. Nå, jeg skal bare have 5 bajere. Hvor meget koster det? Nå, ved du, du må sgu gerne få dem gratis. Et spørgsmål, hvem skal køre hjem? jeg synes, den vodka jeg fik, den er meget lidt tam. Jeg kan ikke engang mærke, at jeg har fået den. Ja, ved du, så skal du prøve en speciel en her. Den hed... Er du okay, Lukas? Jeg tror sgu, den ramte ham for godt. Hvad, Lukas? Du skal prøve den her drink, der hedder... Call in the hole and the banana scroll from the barbecue from the blue. Jo, den lad os lige prøve den. Jeg kan ikke sige navnet. Sådan der, jeg mixer lige, jeg mixer. Det er smukt. Sådan der, jeg tror den har lidt bedre effekt. Der er en del mere alkohol i. Når jeg ryster, når jeg derhjemme, så gør jeg normalt sådan her. Ja, men det plejer jeg altså at gøre. Det ser bare ikke så pænt ud, når jeg står bag disken. Selvfølgelig, det viser bare, at du er i god stemning. Jeg prøver lige at vise dig, hvordan kan. Ja, for helvede, der er ikke om, at den holdt da kæft. Ej, ja, du skal ikke kravle op på bordet. Hvad skal du? Jeg tror... Det der, du gav ham, kan jeg få noget af det? Jeg skal lige prøve det, du gav ham. Hold kæft, det ser godt ud. Det ramte vist helt rigtigt. Hvad fanden har jeg ingen bar, ja. Nå, så skal jeg lige ud og kigge ud på lageret her. Ej, nu fik Lukas. Lukas, du skal jo ikke tage dem ud af hænderne på ham. Hvem fanden er Lukas? Undskyld, hvordan er han kommet derom? Ja, det ved jeg sgu heller ikke. Men tog han øl nu? Ja, han tager dem lige ud af hænderne på mig. Prøv, kan du ikke lige give dem til ham? Ja, det giver mere. Og forresten, så skulle du heller ikke være herom. Hallo? Giv mig den tilbage! Nå mand, så tror de er hurtige i deres Ferraris. No, you are not faster than me. Okay, de er måske lige så hurtige. Ja! Yeah! De lavede den så fejl som mig! Yes! Se selv, det er ikke kun mig, der har lov til at køre bil. Hey, hey! Nej. Er du okay? Helvede. Ja, men det... Jeg ved sgu ikke lige, hvad der skete. De der bremser der. Har de ikke bremser, de to biler? Åh, satan da. Jamen, altså... Jeg træk i den der bremse der, men det virker sgu ikke. Jeg ringer til en mekaniker. Ja, jeg har gjort det. Nå for søndag, så gør jeg det da ikke. Altså, jeg må indrømme, da jeg lige så I begge to kørte ud over, så kneb jeg lige ballerne. Jamen, det kan jeg godt forstå. Jeg tænkte lige, nej. Det ender galt. Det gjorde det også, kan man sige. Ja, men jeg er okay ellers. Heldigvis er vi begge to okay. Hvor er din bil? Min bil, den holder derom. Jeg nåede at stoppe. Det går I ikke. Nej, det kan man ikke. Ej, de der bremser, de skal i hvert fald lige laves. Helt sikkert. Ej, den er bare for hurtig til dig. Ja, det kan også være det jo. Jeg har lige kørt galt. Nej. Det var så godt, jeg kørte lige bagved. Jeg tænker, de når ikke bremse. Og det værste var, at vi fløj begge to. Ja, nej. Synkron. Du har intet på os, vi er business. Der skal leveres og handles i koka. Min baby er fuld af dollars, juveler og skud, ja.